Jeg vil gerne være nanoteknolog. Pilot. Fitnessinstruktør. Dansklærer. Læge. Advokat. IT-konsulent. Sangerinde. Det ved jeg ikke. Astrolog. Arkitekt. Selvstændig leder af min fars skofirma. Møbelsnikker. Jeg vil gerne være antropolog. Flot. Rigtig flot. Bare send den næste ind. Hej Sofia. Bare tag plads. Tak. Nå, må jeg så høre, hvad du godt kunne tænke dig at være efter gymnasiet? Jeg vil gerne være en engel. Undskyld mig, hvad? Jeg vil gerne være en engel. Hvad mener du med det? Jeg vil gerne hjælpe andre mennesker. Være god og gøre verden bedre. Altså, være en engel. Det er meget fint, men det er jo ikke noget, man kan være sådan rent funktionsmæssigt. I stedet for skolen vil jeg bare koncentrere mig om at være god. Jeg vil være lyset i mørket og... Så er det nok. Hvis du ikke kan tage det her seriøst, så må du gå. Men... Nej, gå. Ej, det er helt okay. Jeg gik bare gennem skoven på vej hjem, og så glemte jeg tid. Har du været den længste tid tilbage? Ikke endnu, nej. Den er så langt, som om at rette mig. Tja. Men vi var til møde hos studievejlederen en dag. Nej, hvor godt. Har du fortalt om din studieplads, du har fået hos Christines mor? Ikke rigtig, nej. Jeg skiftede faktisk mening, da jeg sad der. Det var som om, det bare gik op for mig, hvad jeg gerne ville. Det kom til mig som en åbenbaring. Hvad? Jeg besluttede mig for at være en engel. En engel? Ja. Skulle du ikke være journalist? Jeg vil bare gerne være god. Hvad er der så forfærdeligt ved det? Jamen, det tjener jo ikke samfundet på nogen måde. Og hvad skal betale din regning? Det er jo ikke det, der er vigtigt. Jeg forstår du slet ikke, unge dame. Hvis du ikke fokuserer på dine eksamener nu, så spilder du dit liv. Det tror jeg altså ikke på. Verden er et godt sted at være. Hvad? What the fuck, Silly? Hvad fanden betyder det? Måske er det hende der freaking i hvidt. Er det Sofia, hun hedder? Hun prøvede også at give mig et kram i dag. Jeg ved ikke, hvad fanden det handler om. Lad os nu se. Express cautious optimism that we may be able to move forward. Det skal nok finde ud af. Det skal nok gå. Hej Sofia. Hej. Jeg hørte, at du gerne vil være en engel. Ja. Hvor læser man til det her? Det gør man ikke. Det handler jo bare om at gøre noget godt for andre. Nej, hvor fint. Jeg skal læse 7 år for at få min uddannelse, så jeg også kan redde verden. Måske
Kunne du hjælpe mig med mine lektier? Jo, selvfølgelig. Tak. Du er en engel. Er det det, Agne var med for? Ja. Men kan du sikkert også lave mig? Og mig. Også mig. Jeg tror også ikke, jeg når at lave dem alle sammen. Men jeg vil gerne prøve. Jeg er træt, så jeg går i seng. His new comrades aren't used to taking orders. Godnat. Ej, hvor smart, Sofia. Lad til at hænge sin taske på. Du er vigtig nu, hva? Din hellige møgkælling. Verden er ikke, som du tror. Der er ikke plads til dig her. Og jeg tror ikke en skid på dig. Virker det? Jeg vil jo bare gerne være god. Sofia, rejs dig. Hvad vil du? Hvorfor lader du den træde sådan på dig? Jeg vender bare den anden kind til. Folk snakker så meget om, hvad de vil med deres liv. Men det handler kun om, hvordan de kan gøre det godt for dem selv. Hvorfor må jeg så ikke være en engel? Det kan godt være, at du er en god engel, Sofia, men det betyder ikke, at du også er et godt menneske. Men jeg vil jo hjælpe dem. Du hjælper ikke nogen ved at være god for godhedens skyld, uanset om de har fortjent eller ej. Alle fortjener da at blive behandlet godt. Jamen ingen har godt af tom godhed, som de ikke har fortjent. Det nytter ikke noget at isolere sig fra virkeligheden og ikke se, hvad du egentlig gør ved dem omkring dig. Og verden er ikke et sted for engle. Der er ikke noget, der er så sort og hvidt. Det er derfor, at du er menneske, og ikke engle. De har brug for dig, og du har brug for dem. Hvad så nu? Det ved jeg ikke.